Glimbergen er ikke bare øl, men smagen af legendarisk historie. Fugl Phoenix pryder Glimbergen som symbol på udholdenhed og styrke. Igennem tiderne er det belgiske kloster fra 1128 blevet hærget af adskillige brande, men er hver gang genopstået fra asken som Fugl Phoenix. Igen og igen genopbyggede de udholdende munke deres kloster med ren viljestyrke og karakter. Det var her, de begyndte at brygge den øl, der i dag kendes som legendarisk nydelse. Grimbergen. Opdag legenden. Genopdag øl.